Godmorgen alle sammen. I dag er det søndag. Skulle det meget gerne være. Og jeg skal til at redigere vlog lige om lidt. Så det skal nok blive godt. Og jeg skal egentlig ikke noget i dag. Som sådan. Jeg skal bare slappe af. Det er det eneste. Så det skal nok være stille og roligt, stille og roligt. Jeg er i gang med at begynde at øve mig lidt på at redigere billeder og sådan raw-filer og sådan noget, fotofiler. Jeg kan sagtens, jeg ved hvordan man redigerer større mængder raw-videofiler sammen, men jeg ved faktisk ikke, hvordan jeg kan redigere flere billedfiler på samme tid. Det er hvad jeg smider nogen op til, at I kan se, hvad det er, jeg ligesom laver, eller viser, hvordan jeg laver det. Følg med, jeg skal over og spise brunch her om snart, tror jeg, med Mark. Vi er næste derhjemme, så vi skal simpelthen få ham vækket eller et eller andet. Coffee cups and cigarettes laying around the room. I don't mind a little mess, just wanna stay with you. And we'll do anything that we want today. Won't be scared of falling down no more. So take me away. Så er videoen i gang med at blive optaget. Wow. Jamen, den er i gang med at blive optaget lige nu. Men den er i gang med at blive uploadet. Det er super nice, jeg bare ikke kan finde ud af at snakke lige nu. Den er i gang med at blive renderet. En ting jeg har lagt mærke til, det er den her lyd. Den lyd er der nok mange af jer, der bliver irriteret over i linken. Den lyd er de to ting, der sidder på siden af kameraet, som holder, hvis jeg nu tager den der, hvad hedder det, strop, som kan holde kameraet. Sådan den her. Den, som man kan sætte på kameraet her rundt om halsen. Det er sådan nogle to hængsler, der sidder på siden af den. Men jeg gider ikke have den på, fordi den er sådan nederen at skulle slæbe rundt med, hvis jeg bare skal have det kamera hurtigt med. Det vil sige, at de sidder på siden og siger sådan her, hvis jeg ryster det. Og det skal jeg have fundet en løsning på, fordi det er pisse irriterende. Jeg overvejer lidt til, om jeg kunne få dem af på en eller anden måde, men de er rimelig, sidder rimelig fucking godt fast. Så jeg vil også gerne have sådan, at jeg kan sætte den på igen, hvis jeg nu gerne vil have den rundt om halsen. Så det skal jeg også lige få noget ud af. Ellers så er det bare Mark og jeg, der er hjemme lige nu. Ikke Mark? Mm. Jo. Hallo Mark. Hvad? Du er nederen. Nej. Sig nu hej. Nej. Fuck dig. Jeg er så fucking nederen hele tiden. Jeg keder mig, Pjav! Skal vi gå og spise? Jo. Kom nu. Kom nu. Hvad fuck laver du? Sådan der. Det er godt. Hvad vil du helst? En hård bolle og blød smør. Eller hård smør og blød bolle. Det er faktisk godt. Fucking god. Hårdt smørret blød bolle, tror jeg. Hvad? Hårdt smørret blød bolle, tror jeg. Hvad er det? Skal vi lave en fed transition her? Ja. Ej, det gider jeg faktisk ikke.
Hej allesammen. Så er jeg. Hvad fanden har jeg lavet? Jeg har ikke rigtig lavet noget. Jeg har prøvet at sætte mig ind i, hvordan Adobe Lightroom det fungerer. Og det kan jeg ikke finde af. Det er dårligt. Ellers så har jeg været i bad hurtigt. Og så har jeg ikke lavet noget. Så har jeg kedet mig. Overvejet med, at jeg ikke skulle lave min lektie. Så det er, hvad jeg har lavet. Yes. Kan I zoome sådan her? Wow. Du er ikke gammel nok. Jeg er endelig blevet gammel nok. Og så siger de bare sådan, nej, du er bare gennem. Du er ikke gammel nok. Jeg er gammel nok. Oh. Gud, du er 18, så. Wow. Hej så. Så er det aften, og jeg har smidt mig over i sengen, og det er faktisk, klokken er kun 8:45, og jeg er fucking træt. Jeg ved ikke hvorfor, men jeg smider mig bare her i sengen og slapper af resten af aftenen. Så må jeg gå i seng på et eller andet tidspunkt. Men tusind tak, fordi I gad at se med i dag, og se med igen i morgen. Det kunne være, der skete et eller andet spændende. Næste morgen.